6 minutter. Og det er der start, som ikke FK kun drømmer om. Nogle spillere derinde nævet fra Jerni har egentlig også gjort det ganske glimrende og har ligget der i det område og ryddet op, og for det er mange gode bolde. Og det er det til Morten Rasmussen, og så skal to runde være der, det er det også. Utroligt flot mål. Det er lige siden af hovedsports rundt ind der, Nævet fra Jerni. Så får vi sådan en flot mål i det frie område derude, og flot nævet af Morten Rasmussen.